står og skal flytte til Aalborg, og nu vil du gerne vide, hvad du skal være opmærksom på, når du køber et kolonihavehus. Når du køber en kolonihave, så køber du dig ind i en kolonihaveforening, hvor du er medlem af og selvfølgelig skal overholde de regler, der gælder derfor, og derfor også skal bør sætte dig ind i økonomien i foreningen. Selve kolonihaven får du et lod i foreningen, som du må dyrke, som du vil, og hvorpå der oftest er et mindre hus. I sommerperioden må man som regel overnatte i kolonihaven, men man må ikke bruge den til helårsbeboelse. Der vil som regel være nogle regler omkring, i hvilket omfang man må benytte kolonihaven uden for sommerhalvåret. Derudover er det godt at have styr på sådan noget som tinglysning, skøde, samarbejdskontrakt osv. Det kan du alt sammen høre meget mere om i vores andre videoer, og ellers er du velkommen til at kontakte os. Det kan du gøre helt uforpligtende på telefon 86 48 33 22 eller på e-mail info@advokat-sva.dk. Jeg hedder Søren Vassegaard Andreasen, og jeg er advokat.